Morgen og velkommen til MarketTimer.dk Det er i dag torsdag den 4. i og, 4. og vi skal have kigget lidt ud over markederne Og så skal vi have kigget på tre aktier i dag Vi skal have kigget på Top Danmark GN Store Nord Og så skal vi have kigget på et lille øh, Bolk øh, et norsk firma Der hedder Genhui Shipping Som øh, jeg lavede en video om øh, Var det lige efter sommerferien, eller i hvert fald hen ad mod efteråret Sidste år Og øh, der sagde jeg at der godt kunne være noget potentiale i den Så lad os prøve at se Om øh, om, om, om det er en, der ligesom er vokset med opgaven, om vi havde kunne tjene, tjene nogle penge på den. Jeg kan huske, at jeg snakkede med Helge Larsen fra Pro Investor om det, øh, dengang, hvor vi øh, begge to holdt øje med den. Så lad os se, hvad der er sket. Det er altid spændende at sidde og kigge bagud og sige, øh, jeg tror endda, at min, min video dengang den hed noget i stil med, kan denne aktie stige 100%, øh, fordi jeg havde læst en analyse om, at den muligvis kunne det. Så lad os se en gang, hvor analyserne, øh, om, om de holdt stik. Allerførst skal vi lige kigge ud over markederne. Vi sidder og kigger på uh, future for på S&P 500 og øh, ja, men til min konstante overraskelse så fortsætter vi bare med at køre opad. Det som jeg sidder og, øh, og holder øje med, kan man sige, det er eller det som jeg sidder og tror på, det er der ligger rigtig rigtig mange rygter i markedet Lige PT om at øh, der kommer en løsning på hele handelskriseproblematikken, dvs. i Kina og USA. Jeg har ligesom skruet øh, temmelig kraftigt ned for deres krigsretorik, og jeg tror, at de rent faktisk sidder og forhandler seriøst lige nu. Så lad os prøve at se, hvad der kommer ud. Det I bare skal være opmærksom på, det som jeg hører rigtig mange sige, det er bare vent til øh, den her handelsaftale den kommer på plads, og ryger øh, det hele op Det kan også godt være, det gør det. Men øh, jeg har en lidt mistanke om, at det bliver sådan en, en midlertidig eufori. Det her det kunne godt være en af de tilfælde, hvor man siger øh, køb på rygterne, øh, men selv på, på selve, selve eventen eller selve nyheden. Fordi øh, man kunne godt have en mistanke om, at en rigtig, rigtig stor del af, at, af hele den her aftale, at den er indarbejdet i prisen. Altså, når der kommer en aftale, og det gør der helt klart på et eller andet tidspunkt, fordi øh, Trump og republikanerne kan ikke holde til at have denne her handelskrig øh, hængende over hovedet nu her, når de inden alt for længe skal, skal til at bevæge sig ind i en, i en valgkamp. Øh, valgkampen er vel i store træk øh, startet, synes jeg godt, man, man kan høre øh, på Trump i hans taler. Så Øh, den kan ikke holde til at hænge der ret meget længere. Der er nogle ting som nogle flanker, der skal lukkes øh, op til sådan en valgkamp, øh, uanset om det er republikaner eller demokrater, og den her den bliver lukket. Spørgsmålet er selvfølgelig, hvad den bliver lukket med fordi øh, kineserne er temmelig snu, og de er meget, meget langsigtede. Øh, men de er selvfølgelig også under pres. Der er også økonomiske problemer i Kina, så der, begge sider er sultne. Øh, men lad os prøve at se, hvordan det går. Jeg har en mistanke om, at når nyheden kommer, så giver det et boost til markedet, og så tror jeg, at vi kommer til at falde tilbage. Ikke nødvendigvis et massivt krak, men jeg, som sagt, jeg tror at det meste at ja, nyheden i sådan en aftale, det er indpriset i de her forholdsvis vanvittige stigninger, vi har set. Så nok om det, vi kigger på markederne her, vi har også vores DAO, den viser nogenlunde det samme, vi begynder at nærme os all time highs, som sagt, jeg har længe troet, at vi skulle nedad, at det er temmelig kraftigt, men jeg blev ved med at få købsignaler, så altså blev jeg ved med at købe aktier. Og øh, det har jo været ganske lukrativt, så jeg har kunnet sidde lidt måbende og tænke, min hmm, mine analyser holdt ikke stik, men det gør ikke så meget, for jeg tjener en hulens bunke penge på alle de aktier, jeg har købt. Så det går nok en dag. Så lad os kigge lidt på øh, de aktier, som vi har øh, på tapetet i dag. Gen Nord, som er den første her. Gens Dronor brød jo ud af sin trendkanal på ugechartet, og det gjorde den her omkring, og, og jeg var jo inde og sige, at jeg ville egentlig godt lige se sådan en lille retracement. Øhm, hvis man kiggede over på dagsgrafen, vi kunne se, at den brød op igen, så ved jeg at flere af jer, som købte på det candle her, hvis vi lige prøver at få større lidt op, hvor I sagde, at der havde vi faktisk fået en optur, fik et candle her, køberne kom ind, og der var flere af jer, der gik ind og, og købte på lige omkring de der 270, og det var super godt spottet. Ellers så fik vi en øh, mulighed, øh, at ja, den her ville vi nok ikke have købt på, den blev for høj, men så har vi haft en periode nu her, siden øh, slut februar, hvor aktien den har bevæget sig sidelæns. Og den begynder faktisk at se ganske interessant ud nu. Det er en aktie, som godt kunne... Komme til at flyve i vejret. Jeg har en lille men til den, og det er, når vi kigger på u så ved I jo, at jeg ikke er alt for begejstret for de her store modstandsområder. Og her har vi altså en top. Det der bare er en tendens til lige nu ved aktien, det er at de blæser igennem de her tidligere toppe. Det har efterhånden set flere aktierne, øh, har vi har blandt andet Carlsberg, som jeg, jeg jo har købt ind, som blæser igennem toppen. Måske lige er tilbage at bruge den som, som en, en, en støtte, øh, men hvis man tør gå ind og i hvert fald øh, tage en lille position her, øh, som man siger lige stikterende i vandet øh, på den, så kunne den altså godt blive interessant, og øh, så, øh, så kunne man lægge til, hvis, hvis den kørte videre opad. I igen så giver en stor nord en af de her aktier, hvor det kan være lidt svært at tegne en, en ordentlig trendkanal, øh, som I jo ved, jeg er stor fan af, at man gør. Øh, fordi hvis vi kigger på den, jamen så har vi i princippet de to første støttepunkter, nu har jeg ikke engang tegnet den her helt præcis, den burde faktisk være her omkring, sådan her. Øhm, og hvis man gør det øh, så kan vi jo se så har vi jo ligget i den øverste del af, af trendkanalen rigtig længe. Spørgsmålet er, jamen skulle den her trendkanal skulle den i stedet for at være startet her og så kører stejl som, som det her, så ligger vi lige pt øh, i den nederste del af en trendkanal. Øh, igen så ved vi jo fra min fra min tidligere video om det her at vi kan øh, en gang imellem få hjælp af at og, og trække en regressionskanal. Øhm, og den viser nok, at det er den, den sidste nævnte kanal her, som faktisk er mest troværdig, øh, sådan rent statistisk set. Øh, hvis I ikke har set det, så ligger der en video fra her fra weekenden, lørdag mener det var jeg lavede den. Jeg kan lige smide et link til den Æh, her i slutningen af videoen, kommer der lige en kasse op her, hvor, hvor der står en, en video med rekreationskanal, så kan I se den der. Men, men trækker man den her, så viser det her altså, at vi i regressionskanalen kan se noget rigtig god støtte, noget modstand heroppe, og at man muligvis godt kunne tage et lidt hurtigt trade fra de her 317 og op i, i nærheden af en 7-9% op mod toppen her. Det er lidt risky business, men, øh, men I kan overveje det. Det er sådan lidt en, en moské, jeg er ikke sikker på, at jeg tager den. Øh, jeg, jeg synes, der er meget andet godt at gå efter i stedet for. Så det jo en Store Nord. Den kunne godt blive interessant. Top Danmark er en anden. Den kommer lige her. Sådan der. Og øh, Top Danmark var jeg jo inde og sige, der godt kunne være interessant her engang i oktober. Øh, slut oktober, da den, øh, da den steg op af det her brede trading range, som vi havde kørt i rigtig længe. Så kom den tilbage, faldt tilbage mod, mod toppen af trading range, og så blev den altså først for alvor rigtig interessant her. Jeg havde desværre ikke likviditet til at gå ind i den på det tidspunkt, for ellers så havde det helt klart været en, som, som jeg kunne have fundet på at købe. Men den har altså givet flere muligheder siden da. Vi har haft en mulighed her i 312 som nævnt, vi har haft en, en mulighed igen sådan her omkring de 323. Og der er faktisk muligvis en mulighed igen. Igen så skal man overveje, hvor skal trendkanalen trækkes hen i det her scenarie. Og her der ligger vi nok lige i den øvre del af en trendkanal. Men vi ligger altså også i et område, hvor øh, hvis vi lige tegner ind, så har vi området øh, her, som, som, er helt klart et, et stærkt støtteniveau. Vi har området her, som er et klart støtteniveau, og hvis man er lidt langsigtet, og man tænker, at Top Danmark er en god case, jamen så kunne man altså godt købe den nu, øh, måske velvidende, at den godt kunne finde på lige at ryge tilbage, og, og teste hernede omkring de 330, øh, men ellers så kan man sige, i modsætning til GN Store Nord, som vi havde før, øh, altså vi kan jo se, at den laver af og til nogle træk, der er, der er fuldstændig vanvittige. Øh, sidste gang, den havde haft sådan et, et, et en bevægelse her, hvis vi bare lige for sjov skyld... Øh, og for sjov skyld tegner en, en løslig linje på sådan her, øh, så kan vi jo prøve at overveje, hvis den skulle have sådan et, et measured move her igen, det vil sige en, en bevægelse af samme øh, størrelse, jamen så kunne vi altså godt ryge op omkring de 410. Så det er altså ikke øh, fuldstændig uset i den her aktie, at den kan rykke så mange point øh, sådan hen over et, et halvt til et helt år. Så den kan man overveje. Jeg synes, den ser spændende ud, og den er absolut på, øh, på min observationsliste. Så er der lige den her øh, Outsider Jinhui Shipping, som jo er noteret, mener jeg, både i Norge og i Kina. Øhm, den var jeg ude her i, øh, i sommeren og at sige, at nu var den brudt op af den her trendkanal. Den kunne godt være spændende. Jeg tror, at da jeg lavede videoen, lå vi op omkring de 9 10 stykker, og vi snakkede om, kunne denne her aktie gå hen og blive fordoblet. Og det var der noget, der tydede på, at den kunne. den blæste bare deroppe af. Det der var, det var jo, at vi var brudt op igennem den her trendkanal. lige nu på min relative styrkemåler hernede, der bruger jeg så det danske indeks, men det, er faktisk ikke så afgørende. Jeg har tjekket både på dansk og norsk indeks, den viser nogenlunde de samme signaler. Når, man, når jeg ser en aktie, der blæser sådan her opad, vi har jo på, lad os se, fra en fra bund her i august, til september, til oktober. Altså vi har jo to, på to måneder, der stiger den der er den øverste op, der er den øverst op sted og ved stedet 80 procent. Og hvis det er på to måneder, jamen, så kan vi jo selv regne ud af stigningstaksen på sådan noget her. Det er med 500.000 procent øh, om året. Og det er jo ikke holdbart. Og til dem af jer, der har været ude på hellige som mine investor Battle, så ved I også, at jeg siger, når jeg ser sådan nogle Accelerated moves her Altså sådan nogen der mere eller mindre bare kører Kører lodret op øh, fuldstændig vildt Så skal der ikke ret meget til Før jeg tager min, min gevinst Altså der skal ikke ret meget ned nedad Og hvis vi kigger på denne her Nu var jeg ikke selv inde i den Så det er selvfølgelig altid nemt at, at, at komme og sige på, øh, sådan på, på bagsmækken her Men det jeg kan sige det er At på det tidspunkt her der begyndte vi både i forhold til en relativ styrke, i forhold til trendstyrker og i forhold til øh, vores øh, hvad hedder det trendstøttelinje øh, her. Der fik vi altså et helt klart salgssignal i kurs 11. Øh, jeg mener, da jeg var inde og, og, og sige, at den kunne blive interessant, det var i omkring det spring op her, da vi lå lige under 10. Og så kan man sige, at vi havde den 2-2,5 øh, to, to måneder. Den gav måske 10% i forandring. Det var jo ikke de der 100%, øh, vi havde snakket om, der var potentiale til. Nej, men det her det viser bare styrken i at styre sin risiko. Fordi denne her, den havde muligvis potentiale til at gå i, jeg kan ikke huske, hvad, på den, hvad det var med, der var nogen, der mente, om det var 50 eller 70 eller et eller andet, den kunne gå i, og det var fair nok, men når trenden så begynder at gå imod en, så i stedet for, når, når vi ser sådan stribe på stribe af beviser på, at nu trenden er så ved at være død, det, det som er dyrt, er, det er at begynde at ligge til her, og til her, og til her, og lige pludselig så flader den altså ud, og, og ligger, den kan ligge her de næste tre år i, i kurs 7, hvis det er. Øhm, alt den tid her, hvis jeg ikke var kommet ud her, og hvis jeg bare havde håbet på, at den skal nok komme igen, øh, jamen der kunne, der kunne min penge jo have lavet noget andet, i stedet for at stå bundet i sådan en, i, i sådan en død sejler her. Øhm, Ja, nu er det selvfølgelig et bolk, så, så, så kan man altid snakke om døde sejler, men, men øh, det her det er bare et godt eksempel på, hvordan teknisk analyse selvfølgelig både er beregnet til at kunne finde det rigtige entry, men faktisk, og det er det, jeg ser meget mere ved teknisk analyse, det er, øh, jeg ser en stor styrke i, at det bliver relativt tydeligt, burde det blive relativt tydeligt hurtigt, hvornår en case ikke er interessant længere, så kan man skifte over til, til det, det som jeg siger, en, en elefant der løber lidt hurtigere, øh, så har vi de der små lopper der sidder på ryggen, og så hopper vi over på en anden elefanten, når den elefant vi, vi rider på, den er i gang med at blive træt og, og tage lidt af farten, jamen, så finder vi en anden aktie, og øh, der er hele tiden masser at vælge mellem, nu sidder jeg og følger Danmark, Norge, Sverige, sidde og opdatere til vores abonnementsside også en gang om ugen og der går jo ikke en uge uden at der er mindst, hvis vi kigger ud over markederne så er der jo mindst en 10-20 aktier der på den langsigtede trend skifter til noget spændende opadgående trend som vi kan tage og kigge på den, den kommende uge hvor, hvor jeg går lidt mere i, i detaljer med det så der er absolut ingen grund til, i min optik, at sidde på sådan en her, og så sidde og tænke, ah, men den kommer nok igen. Selvfølgelig kan man altid, som Helge og jeg, vi også diskuterer til vores battles, og som I kan høre på tirsdag, når vi kommer til Odense, selvfølgelig kan der godt være cases, hvor man siger, Jamen, så du nåede ikke med. Det kunne, lad os sige, der kom et opkøbstilbud på Jin Hui, hvor nogen de tilbød kurs 15. Jamen, det er rigtigt. Så misser man den her, fordi der når man selvfølgelig ikke med ind i den. Men der er så mange gode trends, der løber hele tiden. Man kan se dem i markederne, man kan se dem i sektorer, man kan se dem i enkelte aktier. Så lad være med at ærge jer over, hvis I misser sådan en enkelt. Selvfølgelig er det altid træls, hvis man går ud på et stop loss, og dagen efter kommer der et eller andet købstilbud. Men det er bare sådan, det er. Til gengæld, så har I 10 eller 20 andre investeringer, hvor I ikke lige smider 50% af jeres gevinst, eller 50% af jeres investering på sådan en her, og tro mig, det kan så rigeligt betale alle de her øh, enkelt event-gevinster, øh, som I så ikke fik. Det kunne være et eller andet FDA, hvad hedder det, FDA, der laver et, et fase 3 godkendelse til, til et medicinalfirma, eller et eller andet. Der kan sagtens være noget, man misser, og så går glip af en eller anden 100%-stigning. Men... Det er ikke noget, der bekymrer sig meget så meget. Jeg vil meget hellere undgå de store tabere, og så sidde og tykke mig stille og roligt igennem øh, øh, store venner. Og det kan sagtens tage lang tid, men det gør jeg altså, og det er noget af det, jeg kan se på mange af dem, der er langtidsholdbare i markedet, sådan der, der har været meget profitable i både 10, 20 og 30 år. Det er ikke nødvendigvis, fordi de altid slår markedet hver år. En af de helt store forser, som mange af dem har, det er, at de ikke er med på nedturene. Det vil sige, at de kom meget hurtigt ud i år 2000, de kom meget hurtigt ud i 2007-2008 stykker, og det vil sige, at der hvor markedet røg ned med 30, 40, 50, 60 procent, jamen der var de måske kun med på 10 eller 15% af nedturen, og så stod de klar til at hoppe på igen, når det hele begyndte at køre op det er min filosofi og, og min tilgang til trading jeg ja, er super velkommen til at have en anden tilgang det kan også sagtens give penge øhm, min har gjort det forholdsvis godt i, i en del år, men er ikke en af de dem der laver 100% om året det laver vi andre om, så kan det være at deres portefølje den hopper og danser lidt mere på, på equity line men øh, det var alt for nu Både tre aktier, Gen Hui, Gen Store Nord og Top Danmark, og så lige lidt filosoferen omkring investeringsstrategi. Tak for nu. Ha' en god dag derude. Det ser ud til at blive fantastisk vejr. Kom ud og nyd det lidt, og pas godt på jeres penge. Hej hej.